Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til Matrix SMP episode 1. Jeg er kommet ind på Matrix, og ja, det er super, super fedt. Jeg er klar til at optage en masse videoer herindefra, og det er super fedt. Først og fremmest vil jeg lige hurtigt vise jer rundt i spawn. Okay, nu logger Jude ind. Jude, han er faktisk også kommet ind. Jeg vil vente med at sige det til senere i episoden, men ja, der er mange, som er kommet ind på den her server, så... Ja, og det er altså ikke fordi Cassiopeia den er lukket, det er bare fordi at Cassiopeia den der er sådan nogle problemer med den. Så Everpup de tænkte at ja, de fleste af jer som spiller, altså sådan som er aktive herinde, I ryger lige over på over på Matrix, så altså vi er på besøg herover i lang tid, så vi skal bare optage en masse videoer mens vi er her. Så så det er jo super fedt. Først og fremmest vil jeg lige hurtigt vise jer rundt i spawn. Der er nogle få ting. Som jeg lige vil vise jer, der er en masse ting. Lad mig se, der er gratis cookies, der er alt muligt fedt. Så jeg tænker lige hurtigt, at vi hopper ind i Netherhoppen, og så går vi rundt til de forskellige baser, som der er til start med. Fordi at der er nogle spændende baser, som vi skal vise til her i den her video. Wow. Okay, de har da et seriøst netherproblem her. Der havde Cassiopeia da et meget bedre... meget bedre end Netherhop, må jeg indrømme. Men ja, sådan her ser det ud. Og skal vi prøve at løbe en af vejene? Står der her, der er Yosha, der er Nuffy. Hvem er der ellers? Og der er Saki. Skal vi prøve at løbe ind til Saki og se? Wow. Og han har rigtig været i gang med det her kulmining her. Det kan være, det er hans tema, som han vil køre med. I don't know. Lad os prøve at løbe ind til hans base og se, hvordan det ser ud. Han er sådan en person, der har godt styr på sin base. Så ja... Hvorfor spawner man herop? Hvad er det her? Og det må være hans mobfarm. Kan man komme ned på nogen måde? Det tror jeg ikke rigtigt. Kan man det? Det kan man sgu nok ikke. Jeg tror ikke, man kan komme ned, men vi kan kigge på hans base heroppe fra. Der står jo en masse flotte bygninger og sådan. Og ja, hvad står der der? Der står Cassiopeia. Nå, han må i hvert fald være en stor fan af Cassiopeia, så... og hvad er det der? Hvad man det skal forme? Ja, det ved man vel aldrig. Ja, det er sgu da en fed base, han har. Det må jeg ændre om. Der er nogle huller rundt omkring mig. Det må være nogle creeper udhæld. Det kan man jo ikke gøre for. Så ja, skal vi hoppe videre ind og kigge, hvad der ellers er på Matrix. Det er super hyggeligt herinde at være på besøg. Det er da super hyggeligt. Så hvad var det? Det var til højre her. Det var Saki, vi var inde hos. Hvem er der ellers? Der er DME, den mandige el her. Dude, han dør ret tit, men det er fordi han ikke er særlig god til at overleve. Jeg har været heldig at få nogle ting af helte, så yes. Det er jo super, super fedt, at han lige gad at hjælpe mig. Mathias Danmark er også ikke rigtigt. Det er sådan mest de aktive, der er herinde. Hvor på Saki, så skal jeg fandme lave enisser overalt. Men det her, det er den mandige els base. Ja, jeg har hørt, at han skulle være super god til at bygge, og han har også lavet en sådan en iron farm her. Og hvad han skrevet? Han må være rig på guld, siden han har skrevet det her. Han har skrevet Cassiopeia. Nej, der er virkelig nogle fans af Cassiopeia herinde. Det er en skam, de ikke må komme ind på serveren. Men ja, sådan her ser den ud, og jeg har en lille idé, fordi at den her, den virker, hvis det er helt optimalt. Så jeg skal lige hurtigt se, om jeg ikke kan reparere den med noget af det her, som jeg nu lige har taget med herover. Så skal vi ikke lige hurtigt prøve at se, om vi kan komme op på den først og fremmest. Og så prøver vi egentlig bare lige at reparere den her ved at gøre alt sådan lidt af hvert. Jeg tror, at hvis man nu fjerner det der redstone, fordi det skal vel ikke rigtig være der, så vidt jeg ved. Så nu prøver vi lige hurtigt at få den til at virke her. Der skal heller ikke være der. Der skal kun være 4. Yes, sådan der. Og de her to, de skal heller ikke være tændt. Væk med noget af det her redstone. Væk med noget der. Bum. Og ham her villageren, han skal altså også lige dø her. Sådan der. Så ja, hvad er der ellers? Herude ved vandet, det er rigtigt. Det skal ikke være vand. Det skal
Der skal ikke være noget vand, det er rigtigt. Det fik jeg at vide. Det er sådan en lille opdatering på den her, hvad kan man sige, den her Iron Farm fra, fra ham, der nu havde lavet tutorial. Der skal nemlig ikke være vand her. Der skal faktisk slet ikke være noget. Jeg tror, man skal fjerne begge to, ellers så virker det ikke. Er det rigtigt? Nej, jeg ved det ikke. Men en ting ved jeg. Der skal være noget andet. Og det er nemlig lava. Det er, det er en ny opdatering, som der er kommet. Og det vil sige, at nu skal der være lava her i den her, i stedet for vand. Fordi det skulle i hvert fald virke meget bedre med de her iron golems, når de spawnede. Så ja, det må vi hellere lige ændre. For at gøre ham glad, forhåbentlig. Jeg håber, han bliver glad. For at vi lige hjælper ham. Så, så skulle den vist være fikset. Noget af det her, det skal vel heller ikke lige være der. De her torches her. Puh, her væk med dem. Det der. Hvad med alt det her? Der er nogle furnaces. Yes, de skal da også bare lige væk. Med nogle af dem. Yes, væk med den torch. Den virkede meget vigtig. Men det gør den ikke. Eller den er ikke vigtig. Fordi at den er egentlig bare med til at ødelægge maskinen. Og det er også den grund. Eller det er grund til, at den ikke virker. Så ja. Og den sidste del, det er den her. Den er meget, meget vigtig. Nu skulle den meget gerne virke. Og det er mærkeligt, at der lige spawner villager herude. Det forstår jeg ikke, hvorfor den gjorde. Hvad er de her iron golems til? De skal heller ikke lige være der, tror jeg nok. Okay, de virker ikke så glade for at gå væk. Men ja. Jeg tror, vi har ordnet hans, hvad kan man sige, hans iron farm. Så nu håber jeg, han bliver glad. Det håber jeg. En af dem, at han bliver glad. Så skal vi ikke hoppe videre til den næste base? Åh, der er faktisk også lige noget her. Skal vi se, hvad er det her til for? Nej, det var ikke så godt nok. Den skal vist byttes ud, tror jeg nok. Så skulle det meget gerne virke bedre med de her crops her, fordi så kan det komme længere ud til dem, har jeg hørt. Så det er jo super fedt. Lad os lige samle de her spande og se, hvor mange har vi tilbage. Vi har 3 lavaspande. Vi kan nå at hjælpe en hel masse mennesker endnu. Så skal vi ikke prøve at løbe videre og se, hvem der ellers er herinde. Jeg ved, alle de fra Cassiopeia, som er kommet herover og hjulpet. Der er en hel masse, som har lavet en masse ting ved baserne. De har været rigtig, rigtig flinke og hjælpe dem, og alle matrixerne, de er glade for det. Så det er jo super fedt, at vi kan hjælpe hinanden på den her måde. Det er jo fedt. Så jeg tænker, at vi også skal prøve at hjælpe nogle af de andre ved måske lige at løbe over og hjælpe, ligesom vi lige hjælp den mandige el her med hans iron farm. Så jeg tænker, at vi bare løber til højre og ser, hvad der ellers er. Ja. Hvad der ellers? Der er DME. Ocean Monument. Hvem bor her? Det er Spies. Og det er Citron. Okay, jeg tror, vi løber. Skal vi ikke lige prøve at løbe den her vej? Fordi der er nemlig også den anden vej. Jeg er ikke så god til at finde rundt i Netherhop indtil videre. Men det kommer. Hvem er det? Det er Jude, der er herinde. Halløj, Jude. Vi ses. Skeleton spawner. Ja. Ja. Lad os se, hvad med det her. Det må jeg slice. MG-dog. Okay, ham kan vi godt lige løbe over til. Ja, heldig and. Helte an, det siger han jo. Helte span. Hashtag not emoji. Boom. Lad os løbe over til ham. Og så se, om vi ikke lige kan hjælpe ham i gang med nogle af de projekter, han nu har kørende herover. Jeg ved, han er en af de nye medlemmer herinde, skal vi ikke se. Hov. Og han er vist gået i gang med noget til sin base. Jeg ved ikke helt, hvad det er for en byggestil, det her er. Men skal vi ikke se, om man har nogle andre spændende ting? Åh, der er noget her. Det er da også en mærkelig byggestil. Hvad satan kan det være? Åh, jeg begynder at lagge rigtig meget herovre. Åh, han har nogle villagers hernede. Skal vi lige prøve at se, om vi kan hjælpe ham lidt? Lad os lige prøve at hjælpe ham. Han gør det, hvis det ikke rigtig på den rigtige måde, kan jeg se. Så det vil være godt, hvis vi lige hurtigt hjælper ham, tænker jeg.
med at gøre sådan der. Så det er jo perfekt, at vi kan hjælpe hinanden på den her måde. Det er jo det er dejligt. Så skal vi ikke... hvad er det her? Det ser meget fedt ud. Åh, det løber ud til siderne, gør det ikke? Jo, det gør det. Åh, det er lidt farligt. Nå, men det er fint nok egentlig. Det er ikke noget, der rører mig, så ja, det er bare et lille oprydningsarbejde, men det er jo ikke noget, der gør det store. Lad os også lige snuppe en speaker, den kan vi måske godt bruge. Bum, den snupper vi. Haha. Ej, han bliver ikke sur over det her, det er fint nok. Det er bare en beacon, den er jo nemt nok at få. Så det er jo ikke det store. Skal vi prøve at løbe lidt videre? Hvad har vi her? Der var nogle grise. Jeg tror ikke, han bliver sur, hvis vi lige hurtigt tager noget kød med på vejen. Så det er vist fint nok. Skal vi lige hurtigt i... Kan vi sætte ild til dem her? Nej, det tror jeg ikke, vi kan. Der skal vist være lidt mere plads. Skal vi lige prøve at se, om vi kan få plads her til at sætte noget ild. Det ville være bedre, hvis vi fik noget grillet pork chop, tænker jeg. Så nu skulle der meget gerne være lidt bedre plads. Så hvis vi nu lige kan få alle til at gå ind i den ild der. Og så få noget grillet pork chop. Det kunne da være lækkert. Og lidt mere, maybe. Hov så. Ja. Det er vist fint at have. Nej, du må ikke dø. Ej, det var den sidste. Nu kommer vi jo til at dræbe dem alle, det var jo ikke meningen. Nå, det var mig. Jeg tænker bare, at vi hopper op. Jeg tror ikke, han opdager det. Det går nok, tænker jeg. Skal vi prøve at løbe lidt videre? Der må vel være nogle andre baser. Jeg tror også, Nørdik er her i nærheden. Det er jeg ret sikker på. Tror jeg. Jeg har ingen idé. Det kan også være, at det er den helt anden. Jeg ved det virkelig ikke. Så ja, hvad sker der her? Done. Okay. Ja, det må være Slice. Skal vi prøve at løbe ind til Slice? Hvad er der her om bagved? End portal. Nej, okay. Vi løber ind til Slice, og så ser vi, hvad der sker. Hvor der er sådan en gang ind der. Det er guldfarm. Okay. Vente. Vi skal lige se, om den her guldfarm, den virker. Det ville være en skam, hvis den ikke virkede. Den skulle virke perfekt, tror jeg. Den er i hvert fald bygget ud af sten, så vi kan ikke rigtig gøre noget ved den, desværre. Jeg tror, den virker perfekt. Der er også en masse beacons derovre, det kunne være, vi skulle snuppe dem. Nej, vi har jo allerede en. Vi har jo taget helte, så det går nok, tænker jeg. Men lad os prøve at løbe ind til Slice. Der burde der være noget, vi kunne hjælpe ham med. Jeg tror ikke, der er så mange, der har været ved Slice endnu. At hjælpe ham. Så det kunne da være. Der er der blevet sprunget en del her, kan jeg se. Wow, hvad har han lavet? Der er der nogen, der virkelig har hygget sig i hans base, hva'? Åh, der er noget redstone dernede. Det kan være, vi kan hjælpe ham med det. Ja, det burde ikke være det store problem med det her. Jeg tror, vi har hjulpet ham rimeligt med den der. Skal vi... Hvor der er noget zombie spawning noget her. Jeg skal lige snuppe den der. Det kunne da være rart med noget diamond. En ulv. Og dem kan vi ikke lide. De kan være farlige. Hvis vi nu lige... Jeg kunne faktisk godt bruge det her name tag her til Alex. Hvis vi nu lige gør det her. Ud med name tag, ud med beacon, ud med diamonds, ud med alt det her. Og ud med en stack jern. Boom. Det må vel være fint nok. Skal vi prøve... Wow, der er nogle ting her. Der er også en masse blomster rundt omkring. Hvis vi nu lige tager hans iron og... Ligger det herovre. Jeg tror, det er bedre, hvis det ligger herovre, fordi så ligger han mere mærke til det. At vi har hjulpet ham, end at det ligger sådan et sted nede i en kiste, hvor han ikke lægger mærke til det. Kan vi lige hurtigt hoppe herovre? Au. Ej, det er ikke godt det her. Kan du lige hurtigt hoppe derud? Vi må lige se, om han har nogle diamonds. Jeg skal nemlig lige låne nogle af ham. Han sagde, at jeg gerne måtte låne nogle. Så det er jo helt perfekt, hvis jeg lige måtte låne nogle. Der sprang lige en creeper. Ej, det burde ikke gøre så meget. Det håber jeg ikke. Vi skal også lige huske at overleve. Det er måske ikke så godt det her. Hej, du må meget gerne dø. Tak.
Godt, vi skal lige hurtigt have nogle diamonds, så det kunne være fedt, hvis han, og han har en masse ting her. Også, nej, det gør vi ikke så meget. Skal vi prøve at se, om vi kan komme ovenpå igen? Ja, han skulle meget gerne have nogle værdifulde genstande nogle steder. Åh, der var en masse guld her. Skal vi ikke lige smide det... Smide det herind. Ja, ja. Sådan der. Bum, væk med det guld. Det er aldrig godt lige at have. Har han ikke nogen diamonds? Lapis. Huh. Det er en sjov måde at fordele sine items på, synes jeg. Men det må han selv om. Men det vi skal bruge, det er nogle diamonds. Så det kunne være rart, hvis han lige hurtigt havde nogen. Jeg tvivler dog på det. Det ser ud til, at der har været mange mennesker herover at låne måske. Så altså, det kan godt være, at han ikke har flere tilbage. Men det kan vi jo ikke gøre så meget ved. Så kan vi mon komme tilbage. Det er det store spørgsmål. Og der er også lige en beacon her, det kunne være, at vi lige skulle snuppe den. Nå, den er langt ned. Nej, det gør vi så ikke. Men ja. Jeg ved også, at han er meget glad for sin creeper heroppe. Så den må man endelig ikke gøre noget ved. Men jeg kan se, at den er lidt i stykker, så må det ikke lige, vi skulle reparere den og være lidt venlige. Så jeg tænker, at det vi gør, det er, at... ja, yeah, vi tager noget af det her guld her, maybe. Det kunne være en fed idé, tænker jeg. Og glowstone, det er også lige meget. Ja. Sådan der, så er den repareret, simpelthen. Au. Men, ja. Yeah. Han har også en IKEA-truck herover, som er lavet af uld. Så det ville da være en skam, hvis der var nogen, der brændte den, tænker jeg. Ja, vi må hellere lade være med at gøre noget ved den her truck her. Fordi jeg ved, at han er meget, meget glad for den. Og han har brugt virkelig lang tid på den. På at lave den her. Jeg så det nemlig i en af hans videoer, at han snakkede lidt om den. Så den må man endelig ikke røre ved. Så ja, vi må egentlig bare stå og kigge på den. Uden rigtig at gøre noget ved den. Så det ser vel fint nok ud. Lad os løbe videre. Ja, jeg følte lige, at den ikke rigtig passede ind, så det er måske ikke så godt, den lige stod der. Det her, det må vel være vejen ned til spawnen igen, tænker jeg. Eller hvad? Åh, der kom lige en creeper her, skal vi lige se, om vi kan kæmpe mod den. Ej, det var ikke så godt. Nå, det må slice lige ordne i hvert fald. Men ja, det er super fedt at være kommet ind på Cassiopeia. Eller ikke Cassiopeia, nu frøvler jeg. Det er bare fordi, at der er så mange kashopader inde på den, det minder så meget om hinanden nu. Wow, MLG. Så ja, det er lidt svært at kende forskel, men det er altså med tricks, det her. Det her, det ser ikke så godt ud. Huh, har vi noget, vi lige kan gøre ved den? Nej, ikke rigtigt, vi kan lægge nogle blomster herover. Jeg går din vej. Bum. Lad os løbe videre den her vej. Jeg ved ikke helt, hvad der er den her vej. Men det skal nok blive spændende. Og se, kan det mon være spawn, der ligger herovre? Det er jo spørgsmålet. Jeg tror, det her det er spawn. Det ligner det. Det ligner spawn. Så ja, jeg tænker, at vi lige hurtigt løber ind i Bilka og henter nogle forsyninger, fordi at, det har vi virkelig brug for. Så ja, lad os løbe ind i Bilka her. Der er vist lige en kunde, der står her. Ja, han var ikke så venlig. Så ja, skal vi lige hurtigt snuppe den her. Den passer ikke rigtig ind, synes jeg, med farverne og sådan noget. Så den ligger vi der. Og så hopper vi lige hurtigt. Hvor skal vi egentlig hen? Jeg ved ikke, hvad vi skal lave i den her episode. Jeg har vist meget rundt. Så ja, og på den anden side, så har jeg også lyst til sådan at lave et fedt, en fed første episode, fordi at hvis man laver en god episode som nummer 1, så tror jeg altså også, at seerne de hænger ved på en måde, og de bliver ved med at se serien, så det er vigtigt at lave en god episode 1, så derfor så må vi da lige pynte den her base, sådan så at den bliver lidt pænere at se på. Så jeg synes, der mangler noget dirt op af det her hus også. Bum. Og noget netherrack. Det er altid pænt.
det må man indrømme. Netherrack, det er altid pænt. Noget endstone, det passer lige ind der. Diorite, hvad har vi ellers? Vi har noget cobblestone. Cobblestone, det er nogle af, det er nok min yndlingsblok, fordi det er den pæneste blok i hele spillet, ifølge mig. Så ja, notesblok, den kan så også godt lige stå der, tænker jeg. Og noget træ, det kan passe herover sammen med et andet træ. Og så kan vi egentlig pæle op her. Nej, jeg synes faktisk ikke, den skal være her. Jeg synes mere, at den... Hvor passer den her overhovedet hen? Hvor passer den her hen? Det passer ikke rigtig nogen steder hen. Jeg synes, vi skal sætte den her, så... Nej, det kan vi ikke. Vi sætter den her op. Sætter den lige i midten. Så bliver den i hvert fald set. Og så tror jeg, at jeg afslutter den her episode ved at sige tusind tak, fordi I så med. Og jeg håber, at I alle sammen, I kan lide den nye Matrix. Det er super fedt at være kommet ind på Matrix. Og jeg håber, at jeg nok skal lave en hel masse videoer herindefra. Så ja, det bliver da super fedt. Skal vi lige hurtigt... Ja, vi har jo sådan set en Iron Farm, så det kan være lige meget det her. Men jeg tror, jeg vil sige tusind tak, fordi I alle sammen har set med på den her Matrix. Video. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video herindefra. Kan I have det godt alle sammen, så vi ses igen. Hej hej. Ha, der troede I lige slippet, var. Er de ondt slup fra mig? Men nej. Jeg er ondt nu. Slet ikke det, jeg har været hele videoen. Men i hvert fald, det er en lille prank. En lille, eller ikke en prank, man kan sige, det er en aprilsnar. Fra EverPvP, hvor de har skiftet om på Cassiopeia og Matrix. Og nu forklarer jeg den hele. Det er simpelthen, hvad kan man sige, det er EverPvP, som har været inde og bytte om på vores server. Så alle Cassiopeia'erne, de sidder inde på Matrix hele den her dag. Og alle Matrix'erne, de sidder inde på Cassiopeia lige nu. Og det de fleste de gør, det er simpelthen bare at smadre serveren fuldstændig. Så ja, hele Matrix er blevet jævnet med jorden, så at sige. Problemet ligger bare i, at alle Matrix'erne, som sidder inde på Cassiopeia lige nu, de har fået gratis adgang til TNT og sådan noget. De kan tage lige hvad de har lyst til. Men også Cassiopeia'er, der sidder inde på Matrix, vi har altså ikke lov til at gøre alt muligt, så vi skal altså simpelthen spørge en der er OP på Cassiopeia, om de kan gå ind og give os noget TNT og sådan noget. Så vi kan ikke selv gå ind og tage TNT, hvilket jeg synes er lidt ærgerligt. Men sådan er det jo, det er derfor, at Cassiopeia den er meget mere smadret end Matrix. Så ja, jeg synes det, jeg vil sige, at det var en april snart, og at I ikke skal tage det her sådan seriøst med, at jeg lige har været rundt og smadret folks base og sådan noget for sjov, fordi det er som en som en april snart. Så ja, jeg håber, wow, nu begynder min hund at gø. Det må jeg undskylde, men i hvert fald så vil jeg runde af for den her episode, eller ikke den her episode, den her sådan april snart video. Og så håber jeg, at I vil se med fra mine normale Cassiopeia videoer, fordi selvfølgelig er jeg ikke skiftet over til Matrix, jeg bliver på Cassiopeia. Så håber jeg, at I stadig vil se med på Cassiopeia. Men jeg tror, at jeg har fået et lille indblik i, hvordan Matrix det ser ud, og hvordan det ser ud, når det er smadret. Så jeg vil runde den her episode, jeg vil runde den her video af. Vil jeg sige tusind tak, fordi I alle sammen har set med. Og ja, vi ses inde på Cassiopeia i min næste video. Kan I have det godt alle sammen. Til vi ses igen. Hej hej.